Ah, der er jo én normal. Det kan man jo ikke spise. Ja, som beboer er vi blevet mere kritisk overfor, hvad vores mad indeholder. Vi vil ikke bare spise noget, som er tilsat et eller andet mærkeligt navn, vi aldrig har hørt om. Men hvad er det her mystiske E-nummer egentlig for noget? Er det skadeligt? Og hvad sker der, hvis vi får for mange af dem? Kun tilsætningsstoffer med et E-nummer er godkendt af myndighederne, efter de er tjekket, at de er sikre. Et E-nummer er faktisk forbrugerne sikret for, at de ikke er skadelige. Nogle af tilsætningsstofferne er faktisk bare helt almindelige husholdningsingredienser, som f.eks. madkulør, bagepulver og citronsyre. Men hvorfor har man egentlig givet ingredienserne sådan nogle robotagtige navne? Det er der faktisk en ret god forklaring på. Da E-nummerne gælder i hele Europa, så har man valgt at starte med E'et, som ja, er en forkortelse for europæisk. Alt sammen ret logisk og godt.